dag der spiller vi Project Unknown. Oh my god. Ja! Men vi skal simpelthen ind og finde cursed items med de her magiske klasse-ting. For at have sådan en her cirkel her. Kæmpe cirkel på gulvet sådan her agtigt. Og så smider vi cursed item ud sådan her agtigt. Og så kommer der farver på og så videre. Så har vi tændt et stykke lys, så skal der være andre lys, der også skal tændes. Hvad fuck skal der på puden? Hvad fuck skal der? Jeg ved det ikke, jeg trykker bare på den. Men det er sgu da ingen pude. Det er en kat eller sådan noget. Det er en fucking kat. Wow. Nå, vi skal videre med næste map. Wow. Ej, det regner. Mit lort er på high. Det høres jeg sgu da ikke. Så vi skal finde successful prevent the hunt. Vi skal bare finde cursed items. I don't care. I'm not that good. Vi skal fandme bare finde items nu, okay? Items herinde. Jeg ved faktisk ikke engang, hvor den her cirkel er ved det her map her. Det er cursed item. Det er på en båd. Jeg har en cursed item allerede. Jeg finder sgu lige et sted. Hurtigt. Jeg er nede i kælderen lige hurtigt. Prøv lige tænd lyset! Ja. Sådan der. Sluk lyset deroppe. Okay. Der var en masse mad. Wow, kælderen er i hvert fald ikke særlig heldig sted, I guess. Ved du hvad, jeg må nødt til at slukke det her sted, og så... Jeg skal have min sanity. Løb. Så mange ting er ikke en eneste af dem er cursed. For helvede! Victor brænder! Victor brænder! Nå. Jeg hader det her spil. Hvor fanden er det der curse shit henne? Jeg vil gerne finde det der curse shit. Det kan det bør være herinde, come on. Jeg har fundet en væg! Det er godt, men jeg kan simpelthen ikke finde det der curse thing. Er der ovenpå? Du har toiletpapir. Curse thing, det er vist en toiletpapir der. Den er ovenpå! Den er ovenpå! Den er herovre. Følg efter lyset. Ja, den er herinde. Det er egentlig. Parallel shuffle cursed item. Hvordan ser du det? J. Der er kun lyst en gang. Tag vores toiletrulle. Er den overhovedet cursed? Jeg har ikke engang searchet nu, ikke? Den er normal. Nej, den var cursed. Det er fordi den har shufflet cursed items, så den er ikke cursed mere. Ej. Den var cursed. Nej. Ja, okay. Find noget her. Der er sådan der. Jeg skal lige have min sanity tilbage her. Og sådan en bog lige her.
Sluk! Der er altså ting herinde væk. Der er også ting her. Nå. Så tager vi herinde. Ja. Jeg fik den ikke lige. Der er en dagger, mand. Der går nøjeren. Lad os gå nedad. Du går ned til næste, så holder bare den her tændt. Bare lige på det. Ej, der er en masse nøjeren ting her. Masser af nøjeren ting. Jeg synes ikke rigtigt, jeg finder en Bare tænd. Du tænker på alle dem vi finder, de kunne sikkert have været køs, hvis det ikke var blevet skiftet. Jeg har ikke min klokke med, den smed jeg. Kører jeg kraften også? Shit, vi skal væk. Shit, vi skal væk herfra, vi skal væk herfra. Jamen jeg har en klokke herinde. Her, jeg smider på gulvet. Den her klokke bruger man til at fjerne de her negative vibes derinde. Ja. Jeg er nødt til at slukke noget herude. Det er den der kravler. Er der mere overhovedet? Og den der. Ja, her. Og den der. Ja! Der er ikke den der kuffert, vi skal ud. Den er, her, tag, den har vi blandet op, den der kyst. Den der. Det er et suitcase. Nå, jeg skal finde min haløjse. Nej! Nej. Det er godt. Altså, det er godt for mig, men... Ej, hvad hvis han er død? Det kan jeg simpelthen ikke klare. Nick, du har bare ikke været død. Ja. Jamen, den er også negativ herinde. Den der, den er negativ. Jeg smider... tager jeg så. Jeg kan også holde en, hvor der er en hen. Væk. Jeg tog den her. Har du ikke fundet en? Jeg tog den der, som du tog, sagde jeg skulle tage, den der køs der. Det var godt, tror jeg. Nej. Ikke igen! Væk! Jeg hører bare det der. Ikke igen. Jeg håber... Ikke igen. Jeg havde en klokke. Hvor fanden havde jeg så kastet den hen? Jeg skal ikke bare kaste min klokke væk, mand. Hvad er det, jeg tænker på? Niklas, hvor er du, og hvor er min klokke? Hvor er din lille wanker, mand? Jeg skal lige tilbage i lyset her. I tvivl, så får jeg klippet lige her, hvor da jeg dør hende der i sidste runde. I tvivl, så får jeg klippet lige her, hvor da jeg dør hende der i sidste runde. I tvivl, så får jeg klippet lige Nej! Skal jeg røre mig? Skal jeg røre mig? I tvivl, så får jeg Skal jeg røre mig? klippet lige her, Nej! hvor da jeg dør hende der i sidste runde. I tvivl, så får jeg klippet lige her, hvor da jeg dør. I tvivl, så får jeg klippet lige her, hvor da jeg dør.
ikke kan høre mig, jeg er død! Jeg hader det her spil. Nope. Niklas, jeg hader dig så fucking meget, man. Hvorfor skal du dø? Jeg er så bange, jeg ryster helt vildt. Har hvordan? Og der er nye ting, og de blev shufflet det rigtigt. Jeg håber, jeg kan finde en baby. Hell yeah. Så mangler vi 2. Hæftigt nice spil, var. Ej, sådan en mystery her, ikke? Det er det vi kan lide. Det er det vi kan lide. Elsker simpelthen. Godt grin nogle gange, ikke? Det er bare, altså, en af de sjoveste spil 2024 simpelthen. Altså. Ej, men jeg hygger mig virkelig med at spille det her alene nu, fordi min kammerat bare valgte at bare skride for mig. Overhovedet ikke sket ham noget dårligt noget. Han skred sgu bare, han gad sgu ikke mere. Han var sådan, nej, Victor, jeg gad faktisk ikke gange hvad det her. Så han var sådan, nej, nå, jeg skrider for det her, fordi at jeg gider ikke at kigge på ting og så videre, eller ghost hunt og så videre, vel. Nej, der findes overhovedet ikke spøgelser. Gør det sgu ikke. Jeg synes fandme det er for meget. Jeg kan simpelthen ikke se hvorfor det ikke er en hyggelig lille adventure trip, altså. Jeg synes det er meget hyggeligt. Ja, herinde har vi været. Nu tænker jeg bare lige at gå ned i kælderen. Ja. Typisk han ikke gider at være sammen med mig mere. Indtil krisene. Kan få krisehovedet. Det er sjovt. Det kan være så sjovt, hva'? Ude på toilettet. Jackpot. En toiletrulle. Nu skal jeg simpelthen bare ovenpå. Så sådan helt ovenpå, ikke? Håber bare ikke det er blå. Det er orange. Hvad er det for noget? Det var yellow, og den spawnede en lille mini ghost. Jeg håber ikke jeg skal være nervøs for det her. Jeg går bare ned i kælderen igen. Der sker intet dårligt nede i ens kælder. Jeg kunne
overhovedet ikke høre sådan en zombie-lyd. Det er bare damerne, der trubler sig over mig. Der er noget lige her. Det kunne være så awesome, hvis jeg lige fandt den sidste lige hurtigt, inden alting det bliver bare mørkt, og jeg bare bliver jagtet og dør og så videre. Nej, det kan sgu ikke ske for mig, du. Det kan sgu ikke ske for mig. Er der noget andet, man? Den sidste item! Ej, men simpelthen for godt det her. Altså, der skal jo aldrig bare Niklas, der er super dårlig til det her spil. Altså, det er altså. Jeg aner overhovedet ikke, hvad det er for en lyd. Hell no. Ja! Så dør du, kylling! Så dør du, man! Så dør du! Dør du, man! Brand! Yes! Brand! Hold nu kæft, mand! Hold kæft, hvor er det bare. Du har ingen idé om. Det da du mødte den der mimik, ikke? Det den sagde, det sagde jeg efter jeg døde. Og den hørte mig efter jeg var død, fordi jeg sagde, at til dem der ser med, at jeg vil sætte klippet ind fra vores sidste runde, der hvor jeg døde af hende der græd, så de kunne se hvordan jeg døde der. Og det og det jeg døde. Oh my god, okay. Og for nøjeren, mand. Det var ikke så godt, hva'? Ej, vi tager det samme map igen, det var da huha. Kæft, var det. Nå, men jeg vil nok sige farvel til jer, så. Ja, det bliver en kort video det her, det er fint. Så kan jeg også se om det er et worth it spil. Jeg synes i hvert fald det spil at det er mega worth it. Ja, jeg har optaget 19 minutter, mand. Det er fint nok. Ja. Det er en lang runde det her alligevel. Jeg har der er 17, men jeg starter også lidt senere, så jeg må bare cut den. Ja, så vi ses. Ja, kan vi gå herover? Ja. Vi danser ikke sådan her. Men vi ses, mand.